Hej med jer. Lad mig prøve at besvare jeres ting så godt som jeg kan. Det var simpelthen fordi, at jeg kunne sgu ikke rigtig blive andet at køre taxa i København, prøvede at blive politibetjent. Kunne jeg ikke blive, jeg ville gerne være ingeniør, men fik for dårlige karakterer til sidst, så var der ikke andet at gøre end at starte sit eget, så det var egentlig det. Øhm, jeg er rigtig god til at time ting, altså hvornår det er en god idé at lave forskellige typer forretninger, så har jeg rigtig godt overblik, og så synes jeg, jeg er meget god til andre mennesker, og så har jeg et rigtig godt drive, og så tror jeg meget på mig selv, jeg er meget selvtillid. Jamen, mit mål, det er at have en spændende hverdag, hvor jeg hele tiden bliver udfordret. Jeg kan godt lide at få ros, og jeg kan godt lide at tjene penge. Så mit mål er at blive ved med at bygge virksomheder, det er det, jeg synes er sjovt. Øh, jamen, jeg tror egentlig, det der driver mig, det er at skabe noget nyt ud af ingenting. Og så kan jeg godt lide at se ting vokse, og så elsker jeg at tjene penge, så det er sådan lidt af hvert. Det tror jeg nu også, jeg ved nogenlunde, men ja, det øger min livskvalitet at have så stor indflydelse på min dagligdag og hvad min egen lykkes med. Det gør det helt sikkert. Ja, helt sikkert. Altså, jeg har lavet Amino for mange år siden, som hjælper mange iværksættere, og så bruger jeg det meste af hver fredag på at hjælpe med at svare iværksættere på spørgsmål. I det store hele synes jeg er lykkelig, det må jeg sige. Jeg er rigtig glad for de ting, jeg har opnået. Selvfølgelig er der altid ting, man burde have gjort anderledes, og ting, jeg fortryder, og ting, der kunne være bedre. Men overall, ja, det er bestemt. Ja, helt sikkert. I forhold til lønmodtagerjob, no doubt. Ja, det har jeg til tider været nødt til. Jeg synes ikke, at gøre det mere i samme grad. Måske lidt, men jeg synes faktisk, jeg er blevet meget bedre til det. Men det har bestemt gået ud over min familie, at jeg arbejder så meget. Det er no doubt. Jeg går ud fra, at jeg mener en helvedes masse penge. Det er super fedt. Det giver et kick. Så det kan jeg rigtig godt lide. Ja, det giver et kick, når tingene fungerer. Det er super fedt. Kom i gang. Det er faktisk det bedste. Lad være med at se udfordringer og problemer. Kom i gang, mens man går i skole. Der har man masser af tid, tro det eller ej, i forhold til tidspunkter senere på livet. Man har rigtig store faste omkostninger. Man kan give den gas, og man kan nå at dumme sig en hel masse gange for rigtig små penge. Så det bedste råd er at komme i gang og have det sjovt med det. Kan I have det rigtig godt. Hej.